Hej og velkommen til en video om Exchange Server 2013 installation. Jeg hedder Jesper Blak. Vi skal se på fire ting her omkring installationen af Exchange. Vi vil kigge på forudsætningen omkring Active Directory, hvordan vi klargør Active Directory, og hvordan vi installerer selve Exchange efterfølgende. Og så skal vi selvfølgelig også se, hvordan kan vi nu teste og kontrollere, at det hele er okay i forhold til vores setup. Det første, vi vil se på, det er selvfølgelig, at vi har sådan et to-server-miljø. De består begge to af 2012 R2, plus vi har en klient, som er en Windows 8.1. Det har selvfølgelig ikke så stor betydning i forhold til selve Exchange-setuppet, andet end at det er vigtigt nok, at vi kører 2012 R2, men vi kan også godt køre helt ned på 2008 R2. Omkring domæne, jamen så har vi selvfølgelig et domæne på vores server 1. Nu illustrerer jeg det sådan her, det var måske lidt dårligt tegnet der. Så kan vi prøve at hive det lidt højere op her. Det er altså vores domæne, som hedder zbcx.local. Som vi kan have. Der er vores server 1. Den er selvfølgelig domain controller. Det vil sige, at den er også DNS. Og de to ting er selvfølgelig vigtige for os, at de fungerer helt som de skal. Så jeg skriver, at vi skal kigge på i forhold til sites og global catalog, fordi Exchange gør selvfølgelig rigtig meget brug af sites og service i forhold til, hvordan de replikerer. Hvis man har et scenarie, hvor man har flere sites og flere fysiske eller flere server, der kører de her service. Og vi kan jo godt sige, at server 1 heroppe er jo et site for sig. Og der kører vi nu et subnet, der hedder 192.168.0.24. Jeg skriver lige her en gang. 192.168.0.24. Det er vores subnet for site. Det kunne vi kalde Ringsted site. Men det kunne godt være, at vi havde flere server rundt omkring. Det kunne være, at vi havde et Vordingborg site. Hvor vi havde både domain controller, vi havde nogle mailbox roller og så videre i forhold til vores site, og så er det vigtigt, at replikeringen her imellem bliver styret, og det gør den altså igennem vores site som service, som også styrer replikeringen i vores Active Directory, hvis vi har flere af de her domain controller. Men det vil sige, at vores klient skal selvfølgelig være member, og det skal vores server 2 også. Vi skriver herude member i vores domæne, begge to, i forhold til det her. Det vi så skal bruge server 2 til, det er som en applikationsserver i forhold til Exchange. Så vi her op applikationsserver. Og det kunne lige så godt, altså applikationsserver er jo bare en server, som er medlem af domænet og kan hoste forskellige services, som det kunne være SQL eller webservice og så videre af forskellige ting. Og det er altså vigtigt, at vi får konfigureret de her ting, og at vi også sikrer os, at der ligger i hvert fald minimum et global catalog på hvert site. Men typisk i dag er det ikke noget problem, fordi vi kører måske global catalog på alle vores servere, som er domain controller. Man kan sige, at det første, vi skal gøre i forhold til Exchange herude, har vi klargøring af schema og klargøring af Active Directory Foresten. Og den her klargøring, jamen den foregår på vores, så vi kan lige prøve at skifte farve her en gang til grøn der. Den foregår heroppe på vores domain controller. Det vi skal, det er, at vi skal have fat i vores Exchange ISO. Vi skal bruge vores installationsfil til det.
For at installere, så skal vi have nogle specielle rettigheder. Der tegner lige hernede, at vi bruger en user, der hedder Exchange Install. Og man skal have tre rettigheder for at kunne installere og klargøre sit Exchange. Først så skal man være Domain Admins, altså medlem af de her grupper. Man skal også være medlem af Enterprise Admins. Og så endelig også Schema Admin. Gruppen skal man være medlem af. De tre grupper skal man altså som den bruger man nu installerer og klargør Exchange med, have rettighed til. Det første vi skal gøre, det er på domænekontrollen klargøre skema, det skal vi bruge setup. Setup. Og så skal vi bruge den kommando, der hedder prepare schema, eller bare PS kan den forkortes til. Derefter skal vi klargøre domænet. Det er igen setup. Vi skal køre ned fra vores installationsmedie, altså vores Exchange ISO. Setup. Og så hedder den bare prepare AD eller bare P. Men her skal vi angive vores organisationsnavn. Altså et Exchange organisationsnavn, som er gældende for hele Forest. Der kan kun være et organisationsnavn i vores Forest. Og ON, Organization Name, kolon, og så for eksempel ZBC-X. Jeg bruger sådan det logiske som det første domæne her, som vi nu har installeret. Så med de to ting skal vi altså klargøre vores domæne, sikre os, at det kører, som det skal. Selve installationen her kræver selvfølgelig så bare, at vi kører setup, men for inden at vi har installeret nogle features. Vi skal lige skrive det her. Det skriver de her features. Plus nogle programmer, nogle applikationer. Så kan vi køre setup. Så er vi, hvad vi skal gøre heroppe på server 2. For det her, vi vil have selve vores Exchange database. Selve vores Exchange service i forhold til connections installeret. Så lad os prøve at kigge på det. Og kom videre med at se på selve installationen. Jamen det første vi kiggede på, det var vores styring af Sysen Service. Og det kan vi gøre for vores clients. Med de AD, altså jeg har installeret RSAT, Active Directory, områder og tjenester. Det er selvfølgelig for danske, da det er helt forfærdeligt. Det skal man nok huske måske at installere. Have sin klient kørende på en engelsk version, for det ser da dumt ud. Jeg tager en bruger med fuld rettighed, JVP admin, til mit domæne. Ikke lige med fantastisk rigtig password. Det ser sådan ud. Altså Sysen Service, hvor vi jo selvfølgelig har vores default first site. Vi har ikke nogen subnets, men vi har allerede et replikeringslink. Vores default first site, det kan man typisk bare omdøbe, og vi vil jo gerne have, at det er Ringsted. Så omdøber jeg det, for det ligger min server allerede her, under den første domain controller, vi har installeret. Hvis jeg vil have flere sites, så må jeg oprette et nyt site, der hedder Hvor den går. Og så vil vi klargøre til det. Og vi skal lige vælge vores replikeringslink. Så jeg OK til det her. Og man kan sige, at nu kan vi så definere vores subnet i forhold til de sites, som vi har. Så det starter vi lige med for vores eget første. Det er 192.168.0.24 går mit netværk til Ringsted. Så vil jeg Ringsted hernede og siger OK. Hvis jeg skulle klargøre til et kommende subnet på Vordingborg, kunne det være 10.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 
et netværk til de site her. Det man kan sige, nu er de så knyttet til de forskellige site, men vi vil først og fremmest også gå og styre replikeringen. Og vores default first sitelink replikeringssite her tilføjer automatisk de sites, som jeg har oprettet.
Så det ser selvfølgelig fornuftigt ud, det er de sites, jeg gerne vil have styret. Hvad er kosten for det link, hvis jeg nu har flere link imellem? Hvor tit skulle de replikere, og man kunne styre en tidsplan, så det ikke blev replikeret i arbejdstiden. Så jeg bruger bare de default indstillinger der, men jeg vil måske omdøbe det til et logisk navn, der hedder Ringsted Vordingborg. Sådan så jeg har et logisk navn for den replikering imellem de sites, så det er tydeligt frembrug. Så nu ville jeg i hvert fald have sikker på, at der var en replikering, der var styret imellem de to sites, hvis der kom nogle flere domænekontroller og exchange server ned under Vordingborg. Den anden ting, man kunne sige, hvis nu jeg havde flere domænekontroller på mit Ringsted-site, så ville jeg styre i hvert fald en, der var sådan en togholder på replikering i forhold til Vordingborg. Det kan jeg altså gøre ved at oprette den som det, vi kalder en bridgehead-server. Så den har ansvar for replikering af protokollen. Det gør jeg her på serveren under det generelle. Vælge den protokol, jeg vil replikere, og det jeg jo har replikeret med heroppe. Bruger ikke SMTP, bruger ikke bare IP. Nu bliver den brohovedserver, altså bridgehead-server, som det hedder på engelsk. Så nu siger jeg OK til, og nu har jeg valgt, at det er den, der er den kraftigste maskine. Så skal vi eje det. Den sidste ting var jo, at vi skulle sikre os, at der var en Global Catalog installeret, og det ser vi også her. Det er allerede valgt Global Catalog. Så nu ved vi, at vi har understøttelse af vores replikering på vores site, hvis vi skulle få et større setup, hvor der skal replikeres imellem. Så det var ligesom styringen af AD, inden vi går i gang med klargøringen. Og det vil sige, at nu skal vi kigge på klargøring af selve Exchange i forhold til Active Directory. Vi skulle klargøre skemaet, vi skulle klargøre Active Directory og oprette vores organisationsnavn i forhold til Exchange. Så det vi gør, det er selvfølgelig på server 1. Så vi tager bare lige en fjernskrivebord og tilgår server 1. Det gør jeg nu med den her Exchange installbord, som er oprettet specielt til formålet. Og vi kan selvfølgelig lige se, den bruger ind i Active Directory Users and Computers. Som formentlig ligger lige under IT her. Exchange Install. Og hvis jeg ser, hvem han er medlem af, så er han medlem af Domain Admins, Enterprise Admins og Schema Admins. Så han ser helt okay ud. Jeg har en O for min server. Til min server 2, som er medlem. Og så har jeg også min klient 1 her, som er medlem af domænet. Men for at klargøre, jamen så skal jeg altså have fat i mit installationsmedie Exchange. Og det har jeg allerede kopieret op her, så det ligger i en mappe. Og der ligger lidt forskellige, vi skal bruge her hen ad vejen. Men mit installationsmedie ligger hernede. Fylder 3,4 GB næsten. Jeg kan heldigvis bare højreklikke og sige montere eller mounte, så bliver det automatisk mountet til E-drev. Så nu kan jeg altså åbne en kommandoprompt, tilgå det der E-drev, og så kører mine kommandoer derinde. Så det gør vi en gang, vi siger her, skifter til E. Vi tager en dir, så skulle vi gerne se, at jeg har en setup her. Setup exe. Og det første, jeg bare skulle gøre, det var at skrive prepare schema. Og prepare schema, de kræver nu, at vi accepterer de licensbetingelser, de har lavet. Det gør man simpelthen med en kommando, der hedder I accept Exchange Server License Terms. Accept Exchange Server License Terms. Og så siger vi enter til det. Og den vil så nu gå i gang med at opdatere skemaet i AD, og det tager lidt tid, så jeg pauser lige imens, og så vender jeg tilbage, når den er færdig. Godt, jeg er også tilbage, og den har nu færdiggjort udvidelsen af Active Directory skemaet, og den har altså gået igennem der. Så var der den næste kommando. Vi skulle køre også en setup, og der skulle vi prepare
AD i forhold til vores forest og angive vores organisations eller organization name. Organization name. Og der afslutter man med kolon, og så angiver man et logisk navn for den exchange-organisation, man vil have på foresten. Jeg bruger nu bare det samme som domæne her, men det kan også være noget andet, man vil angive. Og igen skal man sige, det er fantastiske, I accept exchange server license terms. Så går vi i gang med det, og det vil også lige kunne tage nogle minutter. Den længste er klargøring af skemaet, men den her tager også lige et par minutter, så jeg pauser lige videoen imens den kører og vender tilbage. Så den blev også færdig, så nu er jeg tilbage her. Og igen kan vi se, at vores organisationsklargøring er komplet og færdiggjort. Jeg lægger mærke til her, der skriver den altså meddelelse om, at nu har vi gjort organisationen klar til Exchange 2013, siger, at vi kan ikke have nogen 2010-rotter installeret på vores domæne i forhold til Exchange. Men nu er vores domæne altså klar til at vi kan gå videre med at installere selve rollerne på Exchange, og det vil vi så gøre på server 2. Men inden vi lige går videre, så tror jeg lige, at jeg vil splitte videoen op, for at det ikke skal blive for langt. Så vi vender tilbage med selve installationen af vores Exchange roller på server 2.